Det er ikke fordi, jeg siger, at du skal ud og svinge med dit brugte bind og fribløde i bussen. Det er ikke der, jeg er. Men ligesom se sig selv i øjnene og sige, hvad er det for nogle barrierer rent sådan kulturelt, samfundsmæssigt, der er for mig, siden at jeg synes, det her det er ekstremt pinligt og tabuiseret og også lidt mystisk, ikke? Altså, hvad er det, der egentlig foregår dernede? Jeg hedder Sidra, jeg er 31 år gammel, jeg er læge og podcaster. Altså, det er helt vildt med et land med så højt et uddannelsesniveau som Danmark, at der er så meget uvidenhed, men også skam og skyld forbundet med især kvindekroppen. Min opvækst og min introduktion til min egen krop, eller kvindekroppen generelt, har været meget mere konservativ end den gennemsnitlige danske familie. Så tager jeg jo for givet et eller andet sted, at danske kvinder er opvokset i Danmark, og det er et veluddannet land, og uddannelsesniveauet er højt, der er seksuel undervisning, de har styr på det. Det havde de så ikke. det var mindblowing. Jeg har ikke barberet mig forneden, og jeg har ikke barberet mine ben, og jeg lugter, og jeg bløder altså. Ja, det ved jeg godt, og hvis jeg var bange for blod, så havde jeg ikke været her. Eller altså, bare vores ord omkring det, ikke? Når piger har menstruation. Jeg har mit lort. Altså, hvorfor mit lort? Altså, det har været en normal fysiologisk proces for kvinder i mange tusind år. Så selvom at der er et højt uddannelsesniveau, og der er fri porno, og folk kan dyrke sex med dem, de vil, så betyder det ikke nødvendigvis, at man har mere indsigt i sin egen krop og anatomi og fysiologi også. Da jeg selv begyndte sådan at kigge på, hvad er der af podcasts eller artikler, der kunne jeg se, at enten så faldt det i en gruppe, hvor det var meget upersonligt, fagligt tungt, altså hvor man virkelig skulle sidde og koncentrere sig. Eller så var det sniksnak uden nødvendigvis så meget viden, og sådan lidt for fluffy. Altså, at der manglede ligesom noget i midten af det. Og det er at blandt andet Østrogenial-podcasten udsprunget af. Jeg synes virkelig, det er et problem, at kvinder og piger er skamfulde omkring deres krop. Vi ser en verden, hvor der er mere restriktive regler omkring abort, men der er større indgriben i kvindekroppen og dens funktioner. Og jeg er blevet faktisk endnu mere opmærksom på det nu, både som læge og så hvor jeg arbejder i det, men også som mor til snart 2 små piger. Ikke? Hvad er det for et signal, vi sender? For jeg kæmper stadig med min lille djævel fra, da jeg voksede op i et lidt mere konservativt hjem. Jeg synes, det er vigtigt, fordi det er normalt, og lige nu er det unormalt. Den forandring, som jeg rigtig gerne vil se med den her podcast, det er, at det bliver normalt at sidde og snakke om menstruationskop, pessarer, spiraler, p-piller, og man tør snakke med sin partner om det. Hvis man har så meget skyld og skam involveret i sin krop og sin kropsfunktioner, så skal man måske kigge lidt på, hvorfor har jeg det på den måde? Hvorfor er det, at jeg ikke tager til gynækologen og får lavet min screening for livmoderhalskræft?